97 prøve bliver i november. 97 prøve bliver i november. 97 prøve bliver i november. 98, du har altid slået mig i dette spil. 98, du har altid slået mig i dette spil. 98, du har altid slået mig i dette spil. 99, Nisaka Bani skrev smukke poesi. 99, Nisaka Bani skrev smukke poesi. 99, Nisaka Bani skrev smukke poesi. 100, barnet er ked af det, fordi hans mor råbte på ham. 100, barnet er ked af det, fordi hans mor råbte på ham. 100, barnet er ked af det, fordi hans mor råbte på ham. 101, hvilken smuk kvinde er du blevet? 101, hvilken smuk kvinde er du blevet? 101, hvilken smuk kvinde er du blevet? 102, jeg går i seng. Godnat. 102, jeg går i seng. Godnat. 102, jeg går i seng. Godnat. 103, skynd dig, før det bliver for sent. 103, skynd dig, før det bliver for sent. 103, skynd dig, før det bliver for sent. 104, lad os begynde. 104, lad os begynde. 104, lad os begynde. 105, Toms adfærd var uacceptabel. 105, Toms adfærd var uacceptabel. 105, Toms adfærd var uacceptabel. 106, katten gemmer sig bag sengen. 106, katten gemmer sig bag sengen. 106, katten gemmer sig bag sengen. 107, jeg tror på Gud. Tror. 107, jeg tror på Gud. Tror. 107, jeg tror på Gud. Tror. 108, jeg tror, hvad du sagde. 108, jeg tror, hvad du sagde. 108, jeg tror, hvad du sagde. 109, dette er til din fordel. 109, dette er til din fordel. 109, dette er til din fordel. 110, vi kan alle nyde godt af hans erfaring. 110, vi kan alle nyde godt af hans erfaring. 110, vi kan alle nyde godt af hans erfaring. 111, vi forsøger at tilbyde den bedste værdi for vores kunder. 111, vi forsøger at tilbyde den bedste værdi for vores kunder. 111, vi forsøger at tilbyde den bedste værdi for vores kunder. 112, jeg har det bedre. 112, jeg har det bedre. 112, jeg har det bedre. 113, mod det uendelige univers. Uendelige. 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 113, mod det uendelige univers. 113, mod det uendelige univers. 114, jeg ville have den store hat.
114. Jeg ville have den store hat. 114. Jeg ville have den store hat. 115. Kan jeg få regningen? Tak. 115. Kan jeg få regningen? Tak. 115. Kan jeg få regningen? Tak. 116. Hans eneste mål er at opnå en milliard dollars. 116. Hans eneste mål er at opnå en milliard dollars. 116. Hans eneste mål er at opnå en milliard dollars. 117. Jeg har været lidt trist på det seneste. 117. Jeg har været lidt trist på det seneste. 117. Jeg har været lidt trist på det seneste. 118. George har en stor hvid hund. 118. George har en stor hvid hund. 118. George har en stor hvid hund.